og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til kanalen. Jeg ved godt, efter et stykke tid siden, jeg sidst postede en video sidst, men ikke desto mindre, så tænker jeg, at det kunne være sjovt lidt at lave en booktag i dag. Et af mine yndlingsbooktags at lave, selvom det er efterhånden et par år siden, jeg sidst har lavet det her tag, hvilket er så ærgerligt, både på min bogblog og her på YouTube, men det er simpelthen det Mid-Year Freakout Booktag, som sagt et af mine yndlingsbooktags, hvor man lidt gør status på det første halve år af året med i forhold til læsning og svare på forskellige spørgsmål. Og så synes jeg, det er lidt sjovt at se, hvordan min læsning har været i løbet af det første halve år, og ligesom gøre lidt status på det. Men lad os ellers komme i gang, hvor det første spørgsmål er den bedste bog, du har læst i år, indtil videre i hvert fald, hvor den bog, jeg har sat her på, det er For i dag er uden dig, skrevet af Josefine N.B. Valentin. Det er hendes debutroman, og hvis jeg ikke vidste, at det var hendes debutroman, så ville jeg nærmest ikke have gættet det, fordi den er fantastisk skrevet, fantastisk fortalt, og den fangede mig bare fra start til slut, og jeg kan nærmest ikke slippe den fra, det er begyndt til at slutte. Jeg måtte bare læse videre og følge Rina i hendes færd i gymnasiet, og hendes valg, og hele det drama, der er omkring Rina. Både hendes tanker, hendes følelser, og alt, hvad der ligger omkring hende. Og så bare så lidt undervejs havde jeg bare lyst til at give hende hendes verdens største kram, fordi hold nu kæft, der er meget at forholde sig på hende. Og ikke rigtig føle sig god nok på nogen måde undervejs, og jeg bare tænkte så lidt, oh shit, hvad sker der her? Men det næste spørgsmål er simpelthen, at det er den bedste efterfølger, du har læst i år, og her var der for mig på ingen måde nogen tvivl om, hvilken bog jeg vil vælge, hvilket er afslutningen, som er fjerde og sidste bog i Verdensherrene-serien, skrevet af Pernille Neergaard. Hvis jeg ikke allerede først elskede de første 3 bøger i den her serie, og nærmest slugte dem, og bare havde lyst til at forblive i den verden, som Pernille hun har formået at skabe i den her serie, så kunne jeg heller ikke andet end at holde af den her slutning, fordi hold nu magle, der er mange tråde, hun skal holde styr på, der er mange ting, som hun har fået kastet ind i de første 3 bøger, som hun på en hver måde skulle formå at få afsluttet i den her afsluttende 4. bog. Og ærligt, hun gør det mega godt. Jeg elskede hver det sekund, når han fulgte de forskellige karakterer, vi har fulgt undervejs i de første 3 bøger. Ikke fordi jeg skal afsløre for meget, men det er i hvert fald den mest perfekte afslutning, jeg nogensinde har kunne læse. I hvert fald en af de mest velskrevne afslutninger længe. Og man bare tænker, hun må have haft mange ting at holde styr på, og skulle holde tungen lige i munden, og bare virkelig sørge for at få alle de her tråde ligesom kastet ind, og ligesom få sat en fil sløjfe på, hvilket jeg synes, hun gør så godt. Så det er i hvert fald den næste spørgsmål er simpelthen en ny udgivelse fra i år, som du endnu ikke har fået læst, men som du gerne vil læse. Og der var mit valg på ingen andre end Det lysende hjerte, skrevet af skønneste Boris Hansen, og det her er 3. bog i Tavse Verdener-serien. En serie, som bare på alle måder formåede at fange mig fra starten af, fra bog 1 af. Og så kan man da ikke andet end at tænke, jeg skal da bare læse videre, fordi ærligt, skøn verden, skønne karakterer og skønt univers, man bare tænker sådan lidt, jeg må bare vide mere, hvis jeg kan snakke ordentligt dansk her. Men det fører os også videre til næste spørgsmål, som er en efterårsudgivelse, som du spændt venter på at komme. Og der er det simpelthen Den dag historierne ender, som er 4. og sidste bog i den her serie af Boris Hansen. Og der kan man da ikke andet end tænke sig lidt. En ting, jeg gerne vil læse den her, hvor jeg så ikke kan end at vente spændt på den næste bog i serien. Næste spørgsmål på listen er den største overraskelse ud fra de bøger, som du har læst i år til indtil videre. Og der er det en bog, som lidt jeg fik fra en veninde af, som jeg skal kalde det en vandrebog, som hun tænkte kunne være sjov for mig at læse. Og det er en bog, der hedder Don't Talk to Strangers, som er skrevet af Matt Dahlia, en af fyrene, der står bag en YouTube-kanal, der hedder Yes Theory, og en kanal, som jeg har hørt fra med en veninde og hendes kæreste, som hendes kæreste har i hvert fald fulgt den kanal ret længe, og har været ret stor fortaler af den, hvilket også gør mig nysgerrig på, hvem de fyre er, og da min veninde gav mig den her bog, og ligesom for at læse den, og se, hvad jeg synes, og ligesom at se, hvordan hele den her YouTube-kanal, den opstod, den rejse her,
der blev jeg da lidt nysgerrig på at se, hvordan det var, og jeg blev heldigvis kun positivt overrasket over den her bog. Og ligesom høre hele deres rejse fra den her kanal startede, hvor han startede henne af, og så videre til alt, hvad hele den her YouTube-kanal blev til. Og ærligt talt, det var kun en skøn rejse, skøn læsning og positiv læsning på den fedeste måde. Og jeg blev helt fuldstændig overrasket over, hvordan alle de eventyr, de her Matt og hans venner, de har været ude på. Hele den her rejse fra start til slut. YouTube-kanalen er stadig det godt. Næste spørgsmål i rækken er den største skuffelse ud fra de bøger, man har læst. Og der må jeg nok sige, at jeg har været heldigvis ikke haft de største skuffelser i løbet af min læsning indtil videre. Men der er dog en serie, som jeg kom i gang med sidste år, og som jeg endelig har fået læst færdig her i år i løbet af starten af juli måned, som jeg havde håbet lidt på, at jeg havde forelsket mig i bare en lille smule mere, end hvad jeg gjorde, selvom jeg på alle måder var godt underholdt undervejs, hvilket er True Blood-serien. Det er det godt nok første bog i serien af Charlaine Harris, tænker jeg udtaler navnet rigtigt, men jeg var på enhver tænkelig måde godt underholdt undervejs, og jeg nød at følge Suki og Company og med alt, hvad man nu kom ud for i løbet af den her serie. Men jeg forelskede mig dog ikke i serien lige så meget, som jeg lidt havde håbet på, fordi jeg skal gerne indrømme, at jeg har et andet med vampyrer og det univers med vampyrer og det hele. Men serien blev undervejs måske lige en anelse for meget indimellem med alt, hvad Suki og Company kom ud for, og hvad forfatteren ellers kastede ind i serien undervejs. Lidt for mange væsener, lidt for meget drama og lidt for mange mærkværdige ting undervejs. Selvom jeg på alle måder også nød lidt mere eksplicite scener, hvilket også gjorde det underholdende, når jeg ligesom stod til frokost og gjorde klar, og det hele, og man ligesom bliver kastet ind midt i en eksplicit scene. Det var godt underholdende, men det næste spørgsmål i rækken er simpelthen en ny yndlingsforfatter, enten ny for en selv, eller en debutforfatter. Og der må jeg igen simpelthen vælge Josefine N.P. Valentin, selvom hun først har udgivet den her fine skønhed her i år, så jeg alligevel allerede fornemme, at jeg ikke kan andet end at glæde mig til at se, hvad har Josefine ellers at byde på i forhold til forfatterskab og skriverier og hvad ved jeg. Fordi bare den her ene bog. Næste spørgsmål er, om man har fået sig et nyt fiktivt crush i løbet af året, og der må nok være ærlig at indrømme at sige, at det har jeg desværre ikke. Jeg er simpelthen efterhånden i 30'erne, og der er altså lidt længere og længere imellem, at jeg finder et nyt fiktivt crush, i hvert fald i bøgerne. Men ikke desto mindre, så har jeg simpelthen videre til næste spørgsmål, som er, om man har fået sig nye yndlingskarakterer. Og der må jeg sige, at jeg har fået mig to nye yndlingskarakterer, som jeg ikke kan andet end holde af, fordi ærligt talt, Gavin og Robin i den her serie til Arts Ende, hvor der udkom de første 2 bøger i den her serie. De to, både hver for sig og sammen, jeg kan ikke andet end holde af dem, mest af alt, når de er sammen, fordi ærligt talt, den her duo, kongevær, den her serie. Det næste spørgsmål er en bog, der fik dig til at græde, og det er ikke fordi, der har været sådan nogle bøger, der fik mig til at tudebrøle, men der er simpelthen 2 bøger, 2 graphic novels, der i hvert fald fik tårerne frem hos mig, hvor jeg bare tænkte, hold kæft, det er sødt, det er tårvende, det er bare krammeværdigt, hvilket er Heartstopper bog nummer 4 og nummer 5. Den her den nyeste udgivelse, hvis kommet her i år. Men ikke desto mindre 2 skønne bøger om 2 skønne fyre, Charlie og Nick. Og det er de er super søde, de er kære, de som de skal være, og bare sådan virkelig, de her 2 fyre, man kan ikke andet bare have lyst til at være den største kram, og de ting, som man ligesom bliver sat fokus på i de her bøger. Det er ikke fordi jeg skal spoil noget, fordi det er til salg bog nummer 4 og 5 i den her serie, men når man kommer dertil, om ligesom forstår problematikkerne og de ting, der har været igennem, i hvert fald med den ene, og hvordan det påvirker den anden, og det påvirker hinandens liv, så sad jeg altså ærligt talt med tårer i øjnene, når man bare tænkte sig, man havde lyst til at give den verdens største kram. Det næste spørgsmål i rækken er din yndlingsbogfilmatisering, du har set i år, og jeg kan simpelthen ikke huske alle de filmatiseringer af bøger, som jeg har set i løbet af året, hverken i biografen eller på filmen. Ikke fordi jeg har været i biografen særligt tit. Det er ikke noget, jeg synes, jeg går tit nok. Men
Den bog, jeg simpelthen har set for nylig, som er blevet filmatiseret, er en fortælling om sangfugle og slanger, skrevet af Susan Collins, som er en forhistorie til The Hunger Games, hvor vi ligesom følger præsident Snow. Og jeg har set den her film på DVD for nylig, fordi jeg endelig har fået den DVD'en hjem. Fordi i første omgang så jeg den her bog i biografen, da den kom tilbage i november sidste år. Fordi jeg måtte simpelthen ind og se den, men ærligt talt, jeg er nødt til at gense den her bog, eller filmen af den, fordi den er skøn, den er lige til, og det er bare fantastisk forhistorie til, hvordan vi ligesom ser præsident Snow fra han var ung, da han var 18 år gammel i den her bog, til ligesom den præsident Snow, vi ser i de originale bøger, så skøn bog. Og det næst sidste spørgsmål er simpelthen den flotteste bog, du har købt i år indtil videre, og ærligt talt, så har jeg sgu ikke styr på alle de bøger, som jeg har fået købt indtil videre, både enten i bogforretningen via online eller på genbrug, fordi der kan man skise også med at finde mange skønne bøger. Men jeg har simpelthen valgt hele 3 bøger, som jeg synes er super flotte, hvilket er de her 3 skønheder, som er de 3 sidste bøger i Vampyrkanomet-serien af Michelle Mead. Og jeg synes altså, at de er så flotte, fordi jeg har de første 3 bøger på dansk, som jeg fik for efterhånden tilbage i 2011. Hvor jeg fik dem læst, og jeg fik aldrig læst færdig, fordi forlaget simpelthen ikke har valgt at oversætte de sidste 3 bøger i den her serie. Det er så ærgerligt, fordi den er så god. Vampyrer det hele, fordi altså mig og vampyrer, som jeg har sagt tidligere, jeg har et eller andet med vampyrer. Men ærligt talt, mega flotte, mega simple og lige til, og det er også nogle bøger, jeg glæder mig til at komme til at læse, hvilket fører mig til det sidste spørgsmål, som er der nogle bøger, som du skal have læst i løbet af det sidste halve år, jeg har lidt svært med at sætte på et mål for, hvilke bøger jeg bare skal have læst i løbet af et år, fordi jeg er sådan rimelig meget en humørlæser. Så jeg går altid lidt efter, hvad jeg er humør til at læse. Så det kan være svært at sætte de her bøger, de skal jeg bare læse, men mit håb det er, at mens så jeg kan komme videre med den her serie, og ligesom læse videre i den her, fordi tredje bog, så vidt jeg husker, landet på lidt af en cliffhanger, så det vil også være rart ligesom at se, hvor ender den hen af. Ligesom at komme videre i den her serie og se, hvad sker der? Men så har jeg også de 2 mere, som jeg også lidt håber på at komme i gang med. I hvert fald på min læseliste. Ikke fordi jeg skal tvinge mig selv, fordi igen humørlæser. Hvor den ene dag er den her, der hedder Hooked, som ligesom er en mørkere genfortælling. Ikke fordi, så vidt jeg kan se genfortællinger og alt det der. Men det var en bog, som lidt fangede mig, da jeg fandt den i bogforretningen og tænkte, den skal have lyder catchy, sådan en genfortælling, men alligevel ikke, men mere mørk og spicy. Og den er skrevet af Emily McIntyre, og lyder ret så interessant i forhold til, hvad der står bag bogen. Og også hørt ret meget godt om den indtil videre, i forhold til alle dem, jeg følger på Instagram. Så den skal i hvert fald læses. Men det år, det finder vi ud af. Men så er der også en anden en, som jeg synes er også interessant læsning, i hvert fald spændende læsning, og noget, man skal snakke om. Og det er simpelthen historier fra psykiatrien, som er skrevet af flere forskellige forfattere, hvor de hver især den her har en historie at fortælle i deres færd i psykiatrien. Virkelige fortællinger, virkelig små historier, som jeg også tænker, jeg gerne vil have læst. Og det var sådan set alt for den her video, og alle de spørgsmål, som jeg fik på mærkværdsvis, plapper mig igennem undervejs med de forskellige bøger, som jeg synes passede perfekt til de forskellige spørgsmål. Men jeg håber virkelig, I nød at se med. Jeg nød helt bestemt at sidde og snakke med jer omkring de bøger, som jeg har valgt til de forskellige spørgsmål, som jeg synes passede perfekt. Men håber i hvert fald også, I formår at få læst nogle rigtig gode bøger derude, og så ses vi igen på et eller andet tidspunkt. Så hej hej!